kamp, du havde i går til allersidst. Ej, hvad? Peter, den sidste kamp, jeg havde i går, det lige da Søren og jeg, vi havde logget af spillet, hvor vi stadig snakkede på Skype. Så kommer jeg op i en, jeg havde min Kutuzov. Ja. Jeg kommer op imod en Yamato og en Fubuki, og jeg er en Kutuzov, og så har vi en Montana. På jeres side? Ja, det var det. Altså, vi var to på hver side. To versus two. To. Godt. Vi tabte bragt. Og ham her, jeg spillede med, han kom ind 2 minutter i spillet, eller sådan noget. Han har været AFK indtil da. Der var jeg jo gået i krig med Yamato'en. Jamen, selvfølgelig var det. Og så begynder han bare at svineløs, og jeg mener fra starten af, så skal jeg, what are you doing, you idiot, go for DD, eller sådan noget. Jamen, hallo, du var sgu da AFK, dit fjols. Og så kørte det bare derfra, så altså, han lavede mere i chatten, end han gjorde i spillet. Yeah. Så jeg endte sådan med at skrive til de andre, de godt lige måtte rapportere om for det. Og så ønsker jeg dem held og lykke med sejren, for jeg håbede, de ville vinde. Ja, noget du overhovedet at se den for Boogie igennem hele kampen. Ja, jeg nåede lige at se den en enkelt gang. Den fik også et par bredsider, men så tog Yamato mig. Så din kære ven der, han var i Montanaen, og han blev plukket sønder sammen. Han valgte at ramme Yamato'en. Det var okay. Og hvad kom der ud af det? Jamen, de vandt. Så. Overlede Yamato'en? Nej, det gjorde den ikke. Altså, Montanaen var godt nok ret langt nede, men... Yeah. Jeg håber, at han bare... Den der Fire Reborn, han er gået af. Han er heller ikke med i den her runde. Nej. Han blev trollet for voldsomt i går. Der var en. I den første kamp, så ligger han og skyder på tørn. Så får jeg ham med et par citadels på en strike i min Kutuzov. Så går der et spil, altså absolut næste spil. Så er kamp igen. Han ligger og pounder mig i sin Kutuzov. Og Søren one-shotter ham med sin Tirpitz på 18 km afstand. Så skriver han mig i chatten. What the fuck? Not again. Det var bare så godt. We are stalking you. Ja. Vi skrev også det her, da vi mødte ham tidligere, da nu er det mindste på samme side. Ja, yeah, remember us. mod nord. Mod nord. Hvad gør vi her, Jay? Nordøst. Nord. Altså det er det samme med det andet kort, hvor A plejer at være, det er clusterfuck eller noget. Bunkepool. Ja, altså med så mange destroyer, så bliver det i hvert fald. Mhm. Godt nok er der ikke nogen X'er eller X'er, men stadig. Det betyder ikke, at man bare kan storme fra. Altså Iowa, den må man ikke undervurdere. Jeg er lige ved at tro, at den kan gå head-to-head med en Montana. Ja, det kan den. Ja. Fordi Montana, den er ikke svær at sætte der. Nej, det er nemlig det. Det er der. Nej, der er nemlig et eller andet med dens armor, der ikke er 100%, som det burde være. Den kan blive sætte der fra fronten. Ja, og det kan Iowa ikke, er ikke sådan der. Præcis, Iowa, det er en flydende sten. Jeg vil også sige, at hvis ikke det er, fordi man absolut vil have den, så behøver man altså ikke bruge de der credits på en Montana, for så vildt voldsomt er den. Jamen altså præcis. Ikke. Jeg er så glad for Iowa'en. Ja, altså, jeg har det på samme måde som jer, at jeg grinder op til Iowa'en. Beholder både North Carolina og, hvad hedder det, og Iowa'en, og så vil jeg have Yamato'en i tier 10. Den er også sjov. Ja. Wow, den bliver ændret til tier 12. Der er også mange, der siger, at Montana, det er ikke en tier 10, det er en tier 9,5. Ja, passer ja, men... udmærket. Så er Yamato jo en tier 12 i forhold til andet her i spillet. Ja, yeah. Montana, den har ildkraft som en 10'er eller 10 plus måske, men den har panser som en 8. Ja. Ja. Slag på tasken. Jeg går lige hak ned i fart, så I kan komme op til mig. Ja, men vi begynder at komme til lovet op i... Der sker der ting og sager. Ja, det er ikke noget, jeg kan nå deroppe endnu. Nej, endnu. Heller ikke. Ja, i Zoom. Et eller andet... 20 km afstand. Commander Voxilla. Der er da heldigvis ikke nogen chimikartier med den her gang. Nej. Ja, for booking kan være slem nok. Jeg var i en rigtig sjov kamp på et tidspunkt i dag, lige den video teamet op. Mm. Der var ikke mindre end 7. Chimikartier? Ja. Oh, the crap. Oh, der er en Kutuzov der. 3 på den ene side, 4 på den anden. Oh, der er en... Targo. En anelse for roligende. Jeg var også i min Kutuzov, det var jeg bare glad for. Så lukker vi op på bredsiderne. Nå, hvad er det? Yes,
20 km, altså kunne det. Åh, det er smukt det her. Kutterson, jeg skal se, 11. Ja, han flytter sig ikke. Overdrejer. Jeg kigger på Atargon. Men det kan godt være, at det er Kutuzov, vi skal fokusere på, egentlig. Ja, Kutuzov er i hvert fald den eneste, der kan nå os. Targon, han skal væsentligt tættere på endnu. Kutuzov, drejer han af? Ja. Ja, det gør han. Næste er Targon, nem at sætte derud. Den er hurtig. Ja, men sgu ikke, hvis han sejler lige linje. Ah, nu drejer han også. Han skyder efter mig. Ja, han er vist også lige kommet inden for din rækkevidde, er han ikke det? Og lige. Eller hans rækkevidde. Lige nu er han på 13,8 for mig, men det er nok omkring 15. Han har 15 et eller andet i range. Kan du... Lige kortet sig. Hvis du holder dig på 16 fra ham, så kan det ikke ramme dig. Jeg har taget hans motor og sat ham on fire. Han har nok brugt en repair. Vestlige. Der kommer en Nivoli. Ja, jeg har godt set, at han poppet. Det er yes. Gange derovre. Ja, det er ikke det. Jamen, Benson skal jeg nok tage mig ind, og han kommer tættere på. Ja, det er også lidt det, jeg tænker, du... der er også en anden destroyer, der går den vej nu. Det er New Orleans. En anden destroyer end New Orleans? Ja, det minder mig ikke om det. Wow, okay, kan sige, hvor han er? Det skal jeg nok gøre det. Der. 11. De går altså mod nordøst. Jeg har taget hans motor. Bensons. Sådan. Det forklarer, hvorfor min skud lander foran ham. Nej! Så 16. Mister Mayhem. Der var et battleship, der var poppet over lige kort vejt. Ja. Nej, det er New York. Jo, Torps. De er for langt, de er for kort til jer, tror jeg. Jeg håber jeg virkelig også. Der kommer en cruiser deroppe fra os. Heldigvis var den. Jeg sidder her hammerløs i tasten, fordi jeg ved ikke rigtig, hvad for en respons, jeg skal gøre på det. Nå. Var det York? Hold da kæft. Damn. Double Citadel. Og så er han også træt af det. Løb. Ja. Prøv at se, om jeg kan tage det sidste på ham. Der kommer for Boogie frem herop. Der kan godt komme Torps ned imellem. Ja. Skal jeg gå bag eller foran jer? Jeg har en Boogie herop. Du skal passe på med at komme for tæt på, for der ligger en Pensacola og... Ja, man går efter Pensacola, men ligger bag. Ah. Atargon er for, de er alle sammen på vej op i nord. Den Pensacola ligger og gemmer sig bag en bakke. Ja. Vi ligger for tæt sammen. Det er jo tæt sammen. Fanden er du, han du derude? Kiefen begynder at åbne op. Og det var godt, at jeg fik bremset der. Hvad siger han? 8. Jeg synes ikke rigtigt, vi har været i kontakt med deres slagskib endnu. Og North Carol, Iowa, Isomor, Iowa, hele lortet ligger op bag bakkerne. Pas nu på dig. Der, det bliver heavy. Ja. Der er ikke kommet chills fra... Pensacolaen ligger og hygger sig ved bakken. Kutuzov kommer også derover fra nu. Jeg er lige med den sidste på Fubukin derop. Så har jeg i hvert fald en destroyer mindre. Chills fra North Carolina incoming. Kom nu. Og vi har to års krydser og en destroyer nede sydpå for nakken Benson. Så det er formentlig et spild af gode ressourcer. Ja, det lyder som om, at de nok skal klare den. Ah, det var et ringskud til der. Ring. Okay, deres forbuk er væk herop. Thank you. Nice. Ja, det var ikke mig. Men han er væk alligevel, ikke desto mindre. Der er en Hatsuharu hop. Deres Pensacola er lige gemt for mig. Deres Iowa dukker frem derovre. Ja. Han er meget langsom. Prøv lige at skyde efter deres Hatsuharu. Og jeg går efter Iowan.
Ja. Han bakker. Prøv at bakke i dækning igen. Ham kan jeg ikke se længere. Der var han, ja. Ah, så tager den kraftet med klippen igen. Hvad sker der med den rangefinder, når der er en klip i vejen? Det andet synes, du skal skyde klipperen. Der er Pensacolaen. Han ligger stille. Ja. Ah, nu sejler han. Ja, ja. Den er strikken. Det er ham, ikke? Jo. Jeg havde en fire kørende på ham, men han slukkede den. Du er eddermag med Paul Steve, der er lige nu Peter. That's me. Hvad er det derude, den North Carolina der? Ej, jeg var kun 13 km fra mig, det kan jeg ikke lide. Altså, jeg kan ikke se, hvor fanden han vender. Hvem er det, du tænker på, Søren? Nej, jo, han. Har han næsen ud mod mig, eller hvordan ser det ud? Han har næsen over mod mig, eller lidt mod dig. Ja, det gør en lille smule ondt her. En lille smule. Oh. Vi skal være sikre på, at vi skal snakke om det samme, Iowa. Ja, men er der ikke kun én? Nej, der er to. Men det er ham inde i midten. Ham, der er frygtelig tæt på. Ja, men det er ham. Strikken. Jeg har sat fire på ham. Han går bredside mod mig nu. Nej, han går... Jo, det gør han faktisk. Hvis du kommer op til mig, så gør han. Så gør du. Så gør han, hedder det. Lol. Ja, jeg ligger godt her. Du får da også bare hook. Jeg begik nogle taktiske fejl. Ja, han går med snud mod dig, Søren. Han fejrer mere kørende på ham. Så skal jeg hedder med ham til at redde. Jeg tror ikke, han kigger på dig, men han går snud mod dig. Jeg kan ikke se det på bare ild, hvem han kigger på. Prøv lige den anden derovre. Ah, han drejer ind. Ah, færdig. Af med hovedet, høj bøfferen. Øj, hvem var det? Der var. Det var hele deres flåde. Der er en isomor over os. Han tager en torpedo. Jeg har North Carolina, der skyder efter mig nu. Og der var 3-4 af deres skibe, som gik efter mig. Så... Har han nu noget imod at være populær? Så tror du der om den der Iowa, der er rigtig frygtelig tæt på. Jeg fik sgu da nogle skud ind på ham og Isomoen. Jeg har kun en front af ham at skyde efter. Kigger han ikke også? Nej, han kigger ikke mod mig nu. Nu kigger han mod mig. Gør det, og du bakker også. Ja. Åh, det var lækkert. En eller anden, jeg har en eller anden, jeg skal takke. Okay, jeg kigger på næste Iowa. Og du kan heller kigge North Carolina, der er endnu tættere på. Ja, så meget tættere han. Jeg skal lige. Ja, der er kun 15 km væk i Iowa, når der er 18. Ja. Ja, du har ret. Vi kigger på North Carolina. De er ikke platoon sammen, fint nok. Åh, der kommer shells mod mig. Det kommer til at gøre nalle, det der. Isomo. Prøv at... Pløf. Shit, de dykker bare. Det er ikke at... Øj, Isomon får tæsk nu. Damn! Jeg tror han nåede torpedoer derinde. Jeg tror han nåede rigtig mange torpedoer. Ah, han døde der. Der var også Fubuki, der lige...
Hold nice, han har også gjort, han har også gjort det ganske fortroligt. Ah, det har han. Har 4 kills. North Carolina. Hellhound. Han går. Okay, go for Kraken. Hvor er vores Hellhound? Det er for Boogie, er det ikke det? Nej, det er det ikke. Hellhound ligger derude. Serveren genstarter jo i... Og det er 2 timer. Ja, hvad siger du? Serveren genstarter jo torsdag morgen. Altså, der er en, nok 2 timer til, men stadig. Er det der, hvor den nye patch den kommer, eller hvad? Nej, det er ikke patchet. Det er almindelig vedligeholdelse. Jeg ved ikke, om der er en ny patchet. Åh, der er en patch et eller andet på vej. Ikke lige huske, hvad det er for. Men hvad betyder det for os, at den genstarter? Der er ikke så serveren lukker ned på et tidspunkt. Ja, det lyder rigtigt. Så, ja, det betyder, at du bliver disconnected, og så tager det 90 minutter, før den kommer online igen. Åh, oh, det kommer til at gå ondt, det her. Oh ja. Yeah. Hvad skete der der? Ja, det er North Carolina, som jeg ligger bredsidst. Åh, så er frygteligt tæt på ham. Ja, ja, det er jeg. Men jeg satser på, at han er død, inden han får lov til at gøre meget mere. Og hvis han ikke er, så kan han få torpedoer. Og kan der lige få en sending shells til at starte på. Nå, okay. Never mind. Det var så 2 stiller dels. Dang. Men han bredsid til dig. Jeg fik ham faktisk bare på røven i hans sving der, så det var ikke rigtig bred side, men lidt worked. Alt tæller. Sådan. Når Hellhound ligger og leger med en Kiev. Indtil videre har jeg 11 fires haft 11 fires kørende. Nice. Og han hedder Torpedo, der er sej jo endnu. Jeg tror, han tager en enkel. Han tager en enkel lige på roret. Gjorde han ikke det? Jo, han gjorde så. 12 fejrer, så undskyld. Ratten fires. Og vi... Nå, men når han ikke har fokus... Jeg kan garantere det for ham, at han er rigtig, rigtig glad for dig lige. Ja, det er han. Du har også lige fået en Widower, eller hvad fanden... Den er ret... Den er sjældent. Det er, hvis du laver over, både... Over 60 damage. Ja, med flooding og fire. Eller flooding over eller... Ja. Er det ikke på flooding eller fire? Eller skal det være begge to? Ja, jeg er lidt i tvivl. Jeg tror, det er samlet. Du har ret, der kommer sgu en patch i nat. 0532. Han fejrer på ham igen. Det er vist mest noget kabo og noget, der kommer. Der kommer... Det er de russiske krydsere, der kommer nu. Norvik. Ja, de kommer ind. Vi kan ikke spille dem. Nej, de kommer. Svetlana, Kirov, Shklorstan, Shmash. Moskva, Tier 10. Den Iowa, han føler sig... Meget elsket lige nu. Og nu går han eddermame efter dig. Ja, det gør han. Han er sur. Han er rigtig gæn. Get back here! Kom så. Kom nu. Sødt. Yes! Og du fik ham også. Og du fik Arsenest oveni også. Nice. Hold da op, mand. Der er nogen, der kommer til at tjene XP den her gang. Ja, det tror pokker, jeg gør. Giver du en bajer? Giver du bare, ja.
Ej. Apropos Mikhail Kudryavtsev. Der kommer nogle... nå, det er bare rent kosmetiske ændringer. Ja, jeg tror ikke, der er noget... Hej! Jeg har 224 hits. 14 fires. Fik ham! Du fik ham. På 19 kilometer. Oj, nice. Og jeg skød ind i bjerget, der var kun 3 af dem, der kom igennem. Hey. Nice. Ej, hold da kæft, mand. Jeg har lavet 71.000 i fires. 71.000. I skade? I fire. Oj. Ja, så 45 ud over det i HI. 71.000 det år. Damage sammenlagt. Ja, hvad bliver det? Ja. Yeah. 75 plus er der 40. Jeg ender op med et tab. Juhu. 71 plus 45, nu skal jeg prøve at se. 116.000. Er det jeres samlet? Ja, det er min damage okay. Samlet. Skal vi ikke lige regne sammen? For hele os. Division. Jo, det kan vi godt, kan vi godt. Velgjort med jeres top. 116, jeg har... Hvad er det, 87, 88, 89... Jeg har lige kort af 90. Det er bestemt ikke dumt. Og så 900 og et eller andet. Bare rundt op. Ja, 90 okay. I rundtal. Og hvad med vores brandstifter? Nu skal jeg prøve. Jeg prøver lige det helt præcise. 71, 476 plus 45, 634. Det giver mig 117.110. Udmærket. Jeg klarer 42.000. Hvilket jeg mener ret ringe, men okay. Men alt i alt så har vi jo... Samlagt 250.000 HP, ja. Vi har taget. Ja. Det er fair nok. Det er sgu meget godt. Jeg synes, det var så godt, at jeg fik den GIF derhjemme på den måde side af mappet med et battleship. Nej, det er det. Det er det. Kæft, det var lige så godt som det skud, jeg havde varme der i går. Well done. Vi prøver at se, hvad giver den. GIF'en blev en defeat også, kan jeg se. Nå, Witheron, det er den, der giver plus 1 til chance for fire og 0,5 i den der. Ja, ja. Alt over under 160 mm. Hold da kæft, nu ligger jeg i top 4 i vores York-kamp, som vi tabte.